Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Det er godt, man kan klippe i det her. Mathias, du lader være med at gå ind og ud hele tiden, Ben. Så låser vi døren. Nu er der danse. Hallo, Olli. Olli, kan du ikke godt bestemme? Har du slugt søm, din gave? Ja, så fint. Ja, du skal filme os, det der med opvarmning. Eller pænt, vi laver opvarmning. Opvarmning. Den er nok den, der træner mest. Nogen af sin bøsserøv. Bente, Christian. Okay, og vi ser på ugens curling-taktik. Her har vi dem. Og vi kører i en 4-3-8-7-9-1. Og Christian er som bande. Kolby som venstre bakfejer. Ralle som højre bakfejer. Og så er der Holst og Pind som kaster. Og vi er... første kaster, anden kaster. Anders Bang og dommer Oliver. Og så... Og det er så ugens curling-match. Og vi går i gang. Er vi klar? Og efter en omgang taktik, så tror jeg, vi er klar til at gå i gang. Og vi skal lige styre på det sidste. Håber jeg ser, jeg sagde navn op, eller og vi starter nu. Så har vi Bente. Den mest stående og udulige bander, der findes til. Ja, det er fint. Så har vi coachen her. Og det er dommer, vi har her. Og der er også coach. Kom nu. Og det ser ud til at være en spændende match, vi skal i gang her i dag. Og vi kan se, at vi starter ud med Holst. Ja, Holst han er klar til at lægge det perfekte kast. Jeg har set det før, kan det lade sig gøre? Åh nej, de fejlede. Og på match. Jeg tror det er noget med deres curling skills, der er i vejen. Og nu har vi Pind på kasteren. Kastebænken. Nu Pind kasteren. Fantastisk kasteren han har. Og ind i banden. Ind i banden. Åh! Goal! Goal! Og banden er såret. Hvorfor? Banden er såret. Nu har han såret banden. Er det mor? Og vi er klar til tredje kast. Kaster Pind joiner os. Vi har H igen. Kan det lade sig gøre? Han går efter distancen. Han kaster. Åh! Vi står sammen op og går. Vi hader svinene for Aalborg BK. Der er dommeren. Og vi er klar med Pind på kastet. Banden er såret. Banden er Til man kaster. Åh! Det er første gang i min historie, jeg har set en curlingbuk blive kastet. Du kaster ikke mere. Han kaster ikke mere. Og vi har en ny mand på kastet. Denne gang er det Frederik Holst. Han tager kastet. Han kommer. Åh!
tak for i dag. Det var alt for den curlingmatch, og vi slutter. Kom nu herover. Og vi skal lige have sejrsord. 4 point. Og første hold, det der fører, har 48 point. Det var det for så i dag. Hey, hey, hey. Ja, og vi siger tak til. Og de tabte. Tak. Tak. Vi siger tak. Tak. Tak.